Hej med dig. Jeg sidder og forbereder mit slideshow til Open Source Days 2013. Jeg skal tale klokken 1 om søndagen. Min talk kommer til at handle om, hvorfor at vi skriver guides, og hvorfor det er, at vi skriver dokumentation til den kode, vi laver som programmører. Kort sagt en masse af de ting, som vi allerede godt ved om open source projekter. Men det er rigtig vigtigt, at vi husker hinanden på de her ting. Vi får nogle ord og noget sprog til at beskrive de her ting for hinanden. Men endnu vigtigere, at vi kan forklare vores arbejdsgiver, hvorfor det er vigtigt, at vi bruger tiden på at skrive guides og dokumentation til det, vi laver. Hvorfor det ikke bare er et tidsspild eller noget, som kan spares væk. Så det er sådan set mine pointer i min præsentation, og jeg håber virkelig, at jeg når at blive færdig til søndag kl. 1. Jeg håber, du har lyst til at komme og se min præsentation, og om ikke andet bare komme og tale med mig undervejs på Open Source Days. Jeg er altid frisk til at tage en uformel snak hen over en bod, eller en kop kaffe, eller en cola, eller et eller andet. Men det var alt for nu. Jeg håber, vi ses.